Jeg står og skal til at flytte, for jeg bor i et lejet hus, som der er til salg og som er blevet solgt. Hvis jeg vinder det her program, så har jeg mulighed for eventuelt at købe mig en lille fin tur på Amager eller et eller andet lækkert, i stedet for at skulle ud og lege hele tiden. Jeg tror lidt bare, jeg er ligesom alle andre. Jeg elsker at rejse, jeg elsker at spise god mad, jeg elsker at shoppe. Ligesom alle elsker. Og jeg kan bare godt lide at gøre det rigtig tit, helst hver dag. I am a material girl. Altså, jeg elsker dyre ting, og jeg elsker dyre vaner. Jeg elsker mine egne dyre vaner. Og så tror jeg bare, at der er forskellige prioriteter i folks liv, og min prioritet, det er penge. Jeg har 2 jobs, og jeg har mit eget eventbureau, og hele mit liv, det drejer sig lidt om penge. Så alt andet til side, penge først. Jeg kunne også sidde og sige, at kærlighed kommer først, og lykke og glæde. Men ærligt talt, så er jeg meget materielt anlagt, og jeg er mest lykkelig, når jeg har penge, og når jeg kan bruge mange penge. Jamen, penge gør dig jo ikke lykkelig, vel? Jo, det gør mig rigtig lykkelig, det gør det. Det gør mig lige så lykkelig som mad og som så meget andet. Det er endorfiner for mig.